alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der skal jeg lave en boganmeldelse. I dag skal jeg nemlig snakke om, hvis det er os af Beck Hjalper Tally og Adam Silvera. Hvis det også handler om de her to drenge, Ben og Arthur, som har to forskellige liv. Arthur er kun i New York sommeren over, og Ben han er pissetræt af livet og har en træls ekskæreste og heartbroken, og Arthur, han er bare sådan, livet. Så de er meget forskellige og lever to forskellige liv lige nu. Ben og Arthur mødes så på et posthus, og magiske ting sker. Og det her, det er en rejse. En rejse med Ben og Arthur, en rejse med Ben og Arthur sammen. Man får indsigt i deres liv, man får indsigt i, hvordan de tænker. Hvordan de tænker om universet, og hvordan de tænker om hinanden. I bogen følger man begge synspunkter, og det er virkelig dejligt. Det her, det er en kærlighedshistorie, og derfor synes jeg bare, at det er så super skønt, at man hører den fra begge synsvinkler. Ben og Arthur er nogle super skønne karakterer. De er intelligente og tænkende og så super cute og søde. Da jeg tog den her bog op, så havde jeg brug for en bog, som kunne gribe mig, og jeg kunne grine, og hele følelsesregisteret skulle igennem, og jeg havde bare brug for en bog, hvor jeg bare fløj igennem den og syntes, den var super dejlig, uden at man skulle tænke så mega meget over den. Og det var lige præcis, hvad jeg fik. Jeg fik en sød kærlighedshistorie om to super skønne karakterer, om når livet gør ondt og når livet gør godt, og jeg synes bare, at den var så mega cute. Der var også rigtig mange steder, hvor jeg enten fniste, fordi det var så sødt, eller grint, fordi det var så sjovt. Fordi at Arthur og Ben, de er også nogle super sjove karakterer, og de gør nogle mærkelige ting engang imellem, og ja, det kan man ikke andet end at grine over. Bogen foregår hen over en sommer, og jeg kunne godt til tider føle, at alting gik en lille bitte smule for hurtigt. Og jeg tænkte, kan tingene ikke få lov til at tage sin tid? Men jeg ved jo godt, at når den foregår over sommeren, så skal alting jo gå lidt hurtigt. Men jeg synes alligevel, det gik lidt for hurtigt til min smag. Jeg kunne godt have tænkt mig, at det gik lidt langsommere i tempoet, så jeg kunne nå lige at trække vejret. Men det gjorde det altså ikke, og det er også et lille minus fra min side af. Men ellers så kunne jeg super godt lide den her historie, altså karaktererne, universet, og bare livet i den her bog, den var simpelthen så sød. Også fordi, at Ben og Arthur, de bare er så forskellige, og det var bare så komisk til tider, fordi så hører man, hvordan Arthur ser livet, og han, ja, og hvordan Ben ser livet, og ja, det var bare en lille smule sjovt. Alt i alt kunne jeg godt have tænkt mig, at den her bog gik en lille smule langsommere, men altså, det gjorde altså ikke bogen mindre elskværdig. Jeg faldt pladask for den her bog, for deres kærlighedshistorie, for deres tid, de tilbringer sammen, og deres tanker, og deres, ja, alt muligt. Jeg faldt lige pladask for det, og det var lige, hvad jeg havde brug for. Så jeg er bare rigtig glad for, at jeg endelig besluttede, at jeg vil læse den her bog. Alt i alt får den 4 ud af 5 stjerner. Jeg siger, hvis I har brug for en god bog, som I flyver igennem, og hvor man bare tænker, gud, hvor er det her bare sødt, og det varmer ens hjerte, så kan jeg klart anbefale den her bog. Jeg håber, at det er en, jeg i fremtiden vil tage op og læse igen. Så super, super skøn og anbefalingsværdig bog. Det var så alt, hvad jeg havde at sige om den her bog, så tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, at vi ses igen i min næste video, og indtil da, så må I få nogle skide gode læseoplevelser. Hej!